God aften. Jeg er først ved at færdig upload. De her mange, jeg læste om Gangesfloden. Og vil lave en video om Gangesfloden, men Gangesfloden er jo del af et kæmpe flodsystem. Kæmpe af enorm flod, verdens største flodsystem. Syd for den der Himalaya-bjergkæde. Den der Yamuna Ganges flod, som går ud i noget, der hedder Ganges Delta. Kæmpe ned i Bangladesh er der verdens største sådan, floddelta, hvor der er andre kæmpe floder, der løber ind i hinanden der og danner verdens største floddelta dernede. Og der bor flere hundrede millioner mennesker i det der område, i det nordlige Indien og Bangladesh. Det der flod Ganges Delta, som også sidder nøgen noget, hvis man bor i Bangladesh, det er en af noget tættest befolkede områder, så de er jo ludfattige mennesker. Sådan de har også store oversvømmelser, sådan og der er jo kæmpe problem, fordi deres flåde bruger de som kloakkerne. De bruger alle de der mange hundrede store, mange hundrede million byer, som Delhi og sådan de leder alt deres spildevand med urenset bommelum og BMLM, altså afføring for mennesker. Også afføring for dyr, komøg og tis, gylle og sådan noget for grise, sådan noget grisegylle. Og spildevand fra fabrikker, industrien, og de har sådan nogle garverier, sådan nogle, der graver hud. Dyrehud, som de bruger til at lave bælter, tasker, sko og sådan nogle ting, læder til punge og sådan noget. Har de sådan nogle graverier med sådan noget meget giftige kemikalier og sådan noget. Det leder de bare direkte ud i flod. Også, jeg tror også, de farver stof. De har også nogle væverier, hvor de farver bomuldstoffer og alt muligt. Plus alt muligt. Alt køler de i floden. Også døde mennesker og sådan noget. Og de brænder også. Du har jo hinduisme. Jeg kender ikke så meget til hinduismen. Men altså, deres Gangesfloden er deres helligste flod i hinduismen. Også en gudinde, der hedder Ganga i hinduismen, som også kan læse om, så langt der ikke er noget nu. Også den der Yamuna-flod, også en hellig flod. Altså, de tror på, at Gangesfloden, det renser sig for dem, og det døber sig ned i Ganges. Mange indier, de vil gerne til Gangesfloden og døbe sig i vandet og bade, fordi det renser deres synd, hvad skal man sige, synd, det som vi kalder synd i kristendommen. Det renser deres synd og skyld væk, og også noget med deres afdøde og sådan ting. Der er nogle forskellige hellige byer, der hedder Varanasi en af dem. Der er flere forskellige hellige byer og sådan noget. Hvad for den der Varanasi, så jeg kan læse nu, der brænder de deres døde familiemedlemmer af. De brænder med på store libor. Men er fattige mennesker, som ikke har råd til at købe, der skal meget brænde til at brænde sådan, mens dem, der ikke har råd til det, de brænder kun halvt færdigt, så der ligger også sådan halvbrændte mennesker. Jeg tror også, det var under den der coronavirus-pandemi, der begyndte der at flyde lige rundt på de der floder, Gangesflod, på de fattige mennesker på slumkvarteret. De har ikke råd til at få begravet, betale for at få begravet deres døde og brændt dem og sådan noget. Jeg tror så, at den indiske regering, de lavede sådan en begravelseshjælp. Så skulle de lige pludselig, når deres flåde begynder at flyde med døde mennesker. Det ser jo ikke særlig godt ud for turister og sådan noget. Der ligger døde mennesker på bredden og sådan noget. Så fik den indiske regering, de fik travlt med at lave sådan en begravelseshjælp på 4.000 kroner. Fattige mennesker kunne søge om. Men det er også, inden man kommer for godt i gang med at kritisere Indien, på at tænke, hvor mange mennesker de er. Det er 1.400 millioner mennesker. Og de kommer fra bare få årtier siden, kommer de fra kæmpe, kæmpe fattigdom ude på landet. Der er stadig mange fattige, plus mange 100 millioner vis af mennesker søgte ind mod storbyer, indiske storbyer de sidste årtier. Og så plus middelklassen er blevet meget større i Indien,
Og den middelklasse, de vil jo gerne have bil, de vil også gerne have køleskab og fryser og fjernsyn og elektrisk lys, som jeg også har. Jeg har også bare sådan en hyggelys, der bare står der. Koster penge at have sådan en. Så stop. En halv milliard mennesker, der bare sådan på lamper stående der. Bare så lidt hygge, sådan noget. Det bruger altså meget strøm. Så, altså Indien, prøv at forestille dig at være regering i Indien, og være kommune, og være borgmester i Delhi eller New Delhi, 15 millioner mennesker, så skulle sørge for skoler, børnepasning og veje og så, og kloakløb, og infrastruktur og post, det er jo nærmest det er jo håbløst. Hop på tænk, mange mennesker der er. Det er jo helt vildt mange mennesker. 1.000, det er jo kun i Indien, det er 1.400 millioner mennesker i Indien. Og så er der også, jeg ved ikke hvor mange der bor i Bangladesh. Bor der også på 100 millioner. Jeg har ikke læst om Bangladesh. Jeg har lige læst om alt det der nu. Og jeg er ved at være træt og sådan noget. Klokken er 20.10. Jeg vil gerne lige komme i gang. 20.10. Så jeg vil gerne lige i gang. Jeg bruger, jeg åbner min vibrator. Det bruger jeg til at sætte i foto. Så jeg skal lige have de to sidste videoer offentlige. Inden man går i gang med at kritisere Indien og indisk regering, skal vi lige tænke på, hvilken opgave de står overfor med at lave boliger og infrastruktur for 1.400 millioner mennesker. Men Indien også, de laver altså meget grøn energi, de har så bare ikke brugt penge så lige på at rense deres spildevand. Det er, at jeg har også gået i gang med flere forskellige projekter, men det kommer til at koste mig nærmest flere hundrede milliarder og sådan noget. De skal selvfølgelig sådan nogle moderne vandrensningsanlæg med deres kloaksystem, men inden de skal det, så skal de jo også have et kloaksystem med deres byer. Prøv lige at forestille mig, hvad det koster i Delhi og New Delhi. Sådan en kæmpe by, hvad det lige vil koste at lave moderne kloaksystem. Og så med vandrensningsanlæg. Jeg ved ikke, hvor mange der er nærmest flere hundrede vandrensningsanlæg. Det vil koste det hvide ud af øjnene. Det er jo bare en by, og Indien er jo simpelthen så stor. Så selvom der bor mange i Delhi til 15 millioner, jamen så er der så 100 andre byer også. Hvor der er flere millioner mennesker, ikke? Så jeg vil bare ligge her og snakke. Nu glemte jeg. Jeg skal åbne sådan en flight radar. Jeg vil lige gøre det, fordi sidst der viste mit IP-nummer. Jeg tror nu her, der er rigtig godt om her. Det er den der Varanasi hele by. Jeg har den åben. Jeg har 150 webbrowser, der er så mange nu, at den fortsætter på den anden, der er så mange, den kan ikke vise den. Så der brænder de deres døde af, og putter deres aske i. Men nogle gange er det kun sådan halvbrændt. Også den der by, der det leder, de altså deres kloakvand direkte fra byen, altså menneskeafføring, direkte ud i vandet. Altså. Så det er en af verdens mest forurenede floder også. Men i hindu-religion, der er Gangesfloden også, det er en hellig flod, som renser folk, som bader i det. De renser for deres synders skyld. Så de har enorme, det er et sted, hvor de rydder op der, bund og affald og sådan ting. Det har de også. Jeg tror, det hedder Svartsparat. De laver sådan nogle oprydningsdage. Det har de også på deres stationer. Jeg tror, de kalder Svartsparat.
Jeg følger meget Indien på Twitter. De har også nogle dage, der er dedikeret til oprydning på deres togstationer, oprydning i deres byer og sådan noget. Så de gør, men det er jo simpelthen fordi, de er så mange mennesker. Der er så også 100 millioner fattige, der bor på gaden og sådan noget, som ikke har adgang til toilet. Der er ikke sådan noget, der hedder offentlige toiletter, tror jeg så meget. De har ikke adgang til toiletter, fordi de er jo så hjemløse. Derfor så gør de jo så bummelum på gaden. Og der er et rigtig godt kort her, for eksempel har vi New Delhi ligger heroppe. Hovedstaden New Delhi og Delhi ligger deroppe. Og det er den der Yamuna-flod, så alle sammen de løber sådan typisk, kommer op fra den der Himalaya-bjergkæde her. Den der flod her, der hedder Yalung, den er så på bagsiden. Det der tibetanske højland løber så derop. Det løber sådan en kæmpe flod, som jeg ikke ved meget om. Men alt det her er jo med i Microsoft Flight Simulator. Og så er det helt sikkert et område, jeg skal flyve rundt. Nå, der har vi nu i Indien her, og det her det er så Bangladesh det her. Det er så Nepal og Bhutan. Og der har jo den der Yamuna-flod, som starter 400 km nord for Delhi. Den får omkring 80% af sin forurening på de der 22 km, den løber igennem New Delhi. Får den al kloakvand og kloakvand for deres menneskeafføring og alt muligt, deres industri, bare på de der 20 km får den 80% af forureningen. Og den fører så ligger ned andre kæmpe store byer, som også udleder deres kloakvand og masser af industri. De bruger den, som de løber så sammen hernede. Eller Habat, der er et helligt sted. Det der sted, hvor Ganges og Yamuna løber sammen, er også sådan et helligt sted. Og Gangesfloden kommer så også op fra Himalaya-bjergene sted. Der er masser forskellige. Nu er det kun de største bifloder. Der er så også andre masser garanteret. Hundredvis af små bitte floder, som de slet ikke har tegnet ind. Det er meget, meget kompliceret vandløb. Der er en flod, der hedder Gomti, den lille der. Så lille er den ikke, der, så ved jeg ikke, hvor meget langt den er. Mange 500 km lang. Så er der også en, der hedder Gahakhara. Og så er der også en, der hedder Gandak. Den kommer også op fra Nepal. En, der hedder Sun, og en Tamsa-flod, der hedder Betwa, kommer ned fra Bhopal. Bhopal er berygt det der kemikalieudslip, der var i 1970'erne, som jeg også har læst om. Var der et kemikalieudslip. De prøvede at fylde noget vand på nogle kemikalietank. Så skete der kemisk reaktion. Så puttede en masse gift i gevægget og klorgas ud over fattige mennesker, der over flere tusind mennesker, der døde af sådan nogle gassky. Så er der en flod, der hedder Chambal Banas. Og så Gangesfloden bliver så det, som kalder Gangesdeltaget. Det må være hele det der område her. Hele det her område her, Gangesdeltaget. Den Ganges bliver så Padma. Og der er så en anden kæmpe flod her, man kan se her. Gangesfloden bliver til Padma, når den kommer over grænsen, bare den er så Padma. Og så er der en anden kæmpe flod, der hedder Brahmaputra, den der kæmpe flod, som starter jo nærmest helt deroppe fra Tibet igennem Lhasa. Jeg tror, Kina har besat Tibet. Og så løber den ind i den der Brahmaputra i Bangladesh. Jeg tror noget af det ligger i Indien. Jeg tror noget af det her er altså Indien. Fordi Bangladesh ligger der, så Indien går videre ind. Indien har et område. Noget af det her er Indien her. Også en flod, der hedder Lohit, som også kommer langt væk fra. Så plus så er der så garanteret hundredvis af små bifloder, som ikke er med. Der er også bifloder til de der. Der er sikkert også en masse floder til de her. Der er nogle ekstra bitte små og sådan ting, så det er jo så meget kompliceret. Nej, den der Brahmaputra, den hedder så, når den kommer ind i Bangladesh, den hedder så
Hvad står der? Jamhøj, den der sidder, ligger deroppe. Jeg kan ikke læse det der. Det hedder Jamuna-flod. Og den går ind i Padma, så er der en anden kæmpe flod også, der hedder Mekhan. Og det er så hele Ganges-deltaget her. Så op til det, jeg sad og læste nu. Så jeg læste hele striben der. Så er lidt noget, jeg skal se, men det er fordi jeg har 150. Så jeg tror ikke, om der er bedre kort her. Det er nogen, jeg tror det er det samme. Jeg har gemt det der kort, jeg tænkte på at putte på mit skrive på min computer. Men altså, det er der ikke nogen kort til, synes jeg. Fordi jeg har ikke Microsoft Flight Simulator nu, men jeg har gemt det. Den ligger den folder, hvor de der Wikipedia. Og den der Varanasi, som ligger på Gangesfloden, det ligger der. Der hvor Ganges er løbet sammen med Jamuna her. Ligger den dernede, ikke? Så. Men der var længere, man kommer ned, der er jo også forurening de andre floder. Alle de andre floder bliver også brugt som en form for kloak, jo. Så når man kommer længere og længere ned, plus Indien også lavet kæmpe dæmning. Ved Kolkata for at lede noget vand ned mod Kolkata, som hedder Calcutta, som vi andre kalder Calcutta. Hele det der område dernede. Det er Ganges Delta, de hedder så bare noget andet, hvis man bor i Bangladesh. Så det er det, jeg læste om, og det der Surma Meghna River System, jeg gider ikke lige åbne her. Godt åbne en del af det der. Det er det der Meghna, den der Surma. Så som bare en Surma Meghna, det er så den flod, der løber ind i de Gangesfloden, løber ind og møder Gangesfloden, som hedder Padma dernede. Og så en anden kæmpe flod, der hedder Hogli-flod, der løber ned der. Som også løber ud i floddeltaet. Og dernede er nok dårlig dag at sejle rundt i en gummibåd dernede, fordi der er altså sådan nogle saltvandskrokodiller. Og må ikke, der er sådan nogle pythonslanger. Sådan nogle kæmpe pythonslanger. Ligesom i Florida. Det er den der mega. Nogle af de der floderne, de er nærmest 10 km brede. Over 10 km brede i monsuntid. Så de der floder er 3-5 km brede, når de er smallest. Og så op til 10-13 km, når de er fyldt i monsunregntid. Barak River, den har jeg ikke læst om endnu, men jeg har på min list. Så har jeg ikke læst, der er ikke stork, så jeg kan godt lige læse, men jeg skal lige lukke noget den der Surma. Jeg må lige hente min sæd. Det ved ikke, om jeg har læst den. Den har jeg heller ikke læst om. Men det er jo meget kort. Det er den her sædel her, jeg snakker med. Jeg følger den her, jeg læser, eller kan jeg slet ikke hive og redde det her. Så jeg følger det der, når jeg læser. Så når jeg er færdig med det der en gang i morgen, så sletter jeg altså de der, jeg har læst. Så det er jo det af det der Surma Meghna system. Så man læser det der Surma Meghna River. Det er den flod, de mener hernede mod Dhaka. Dhaka, hovedstaden i Bangladesh, er her. Så man skal lige åbne sådan en flight radar. Nu vil jeg gøre det op her. Så altså, man må lige duplikere det her. Men altså, min computer har det ikke så godt. Fordi jeg har jo så meget åbent, at jeg må lige dreje kameraet, mens jeg gør på det, så nu begynder at vise mit IP-nummer, så jeg kan ikke finde ud af at redigere mit video. Så skal jeg lige finde ud af, så lige sørge for, at den bliver åbnet ordentligt. Så lad os komme derned. Så jeg kender så det her video, Ganges og Ganges Delta. Det er jo så alle sådan floderne der i området, så
Og jeg, som sagt, jeg er træt nu, det er kl. 10 om aftenen, så jeg kan altså ikke nå at gøre det, men jeg vil godt lige, som sagt, jeg kan lige komme i gang nu, fordi jeg lige læste. Så vil jeg fortsætte i morgen. Så det det der område her. De røde, det er jo en flight radar. Det røde der, det er det der ATC, Airline Traffic Control, er på, men det følger os også landegrænser nogle andre. Godt se heroppe, man kan også se den der, man kan også se Bangladesh her, Indien går så bagom der, det der er også Indien, det der område, Manipur, der er sådan en landkorridor her, Indien har også en landkorridor, så det her også Indien, der går helt ned rundt om Bangladesh nærmest, de har grænset hele vejen rundt om Bangladesh, bortset fra hernede. Det er så også Bangladesh, det der hjørne her. Og det er så Indien, det der. Så Indien kunne godt nemt lige hakke det der stykke over her. De er tæt på kysten, men de tager det der, så har de så lige fået et landområde hernede. Jeg er nu ikke sikker på, jeg tror det er Bangladesh, det hjørne der. Men det er så det der område her, det er det, der er Ganges deltaen. Det er så det, de kalder Padma. Og det er den der Meghana, som hedder der Padma, som går op i Ganges flod, og så den der, der hedder Hooghly, Hooghly River, må løbe her et eller andet sted. Hooghly River løber her et eller andet sted. Den løber op gennem Calcutta, den løber gennem havnen her, men der er jo mange, masser af andre floder. Det er jo simpelthen det er jo et der helt ligesom sådan et nervesystem. Nå, det er den flod, der løber igennem Calcutta. Det er den, der hedder Hooghly. Det gør noget, står der også der. Står der Hooghly, Hooghly River, det er den. Så den går op fra... Gangesfloden, jeg tror, de har bygget en dæmning deroppe. Du kan også se, hvordan deres løb ligger. Det er simpelthen på grund af monsun. Nej, de har lavet en kæmpe dæmning. Så jeg ved ikke, om det er Gangesfloden. Det er nok ikke. Det er nok for lille til det. Om det gør, det er nok en helt anden flod. Nej, det er nok ikke Ganges, men jeg skal tid til at ligge og kigge på det. Så, men det er jo så, der er så hele, og du kan godt regne ud, altså nu jeg putter det her video, en del af mit, mit ørkenvideo, fordi jeg laver det ikke til mit danske indie-video, det her. Jeg laver til det, du kan godt forestille dig, der bor hundredvis af millioner mennesker, vil blive påvirket, når de her floder engang begynder at tørre ud. De har allerede problemer nu. De har problemer nu med, at vandmængden bliver mindre, fordi deres landbrug bruger jo sygt meget vand, jo, og deres byer, de bruger vandet til industrien og landbrug. Jamen, der er så stor nødt til at zoome ud, jeg skal finde den der. Prøv at finde Gangesfloden, løber deroppe. Ganges, så de lavede sådan en dæmning her et eller andet sted. De lavede sådan en stor dæmning her et eller andet sted. Tæt på grænsen. Det er grænsen til Bangladesh her. Og de der kæmpe mudder, fordi under monsunregn, jamen, så bliver floden mange meget bredere. Så den hedder så Padma River, når kommer ned. Men jeg tror, jeg skal lige lægge mig ned. Jeg vil lige tage en mundfuld cola. Jeg vil lige komme i gang. Jeg vil gerne i gang nu, fordi jeg lige læste. Jeg har læst flere hundrede navne, for jeg kan så ikke huske det. Jeg kan da ikke dog nok huske, men det kan jeg huske. Så det jeg har fået mest ud af faktisk, det er bare at kigge på det der kort.
Ikke det, jeg skal lige have luft. Så jeg skal også lige have lov til at trække vejret, fordi jeg er jo meget overvægtig også. Jeg har det også varmt, der er stadig meget varmt. Jeg skal lige have lov til at komme til ro. Jeg kan ikke snakke sådan her en hel time uden at trække vejret. Nej, det er det, jeg har fået mest ud af. Det var det der kort, som er væk nu. Det der kort, der på mest ud af, det er bedre forstået, når jeg kigger sådan der. Så kan jeg se, at jeg ved, Delhi har jeg kigget på, og New Delhi og Yamuna flod har jeg kigget på. Og Yamuna løber ud sammen med Gangesfloden. De kommer så op fra Himalaya, de kommer fra de der gletsjere, der smelter. Men på grund af den der globale opvarmning, så ligesom i Grønland, der smelter de der gletsjere jo ældt og ekstra meget. Og de der gletsjere kan jo kun smelte en gang. Det vil sige, når det der vand, når gletsjerne trækker sig tilbage, så kommer der mindre vand der. Og der bor altså, der bor flere hundrede, der når der står 500 millioner mennesker. 500 millioner mennesker er påvirket af den her Gangesflod. I hele det der område, der bor altså mange mennesker her. Der bor altså flere hundrede millioner mennesker her. Og det er så den indiske side. Her, det er så Ganges og Yamuna. Og så de der kæmpe bifloder. Og den bliver så til Padma. Og så den der Brahmaputra, som også, det er også en indisk flod også jo. Det er også Indien, og så den kommer så helt derop fra tibetanske højland, løber ned der. Så smager jeg sådan et sub-paddleboard. Så jeg skal lige finde ud af, om det var faktisk, hvis man kan have sådan 20 kilo bagage med et fly, så kan man jo have sådan et sub-paddleboard med i en rygsæk og en paddel. Man kan have sådan en paddel, man kan sådan en carbon-paddel, man kan skille ad. Hvis man kan få sådan et sub-paddleboard under 15 kilo og vandtæt tasker, så kunne man faktisk have sådan et sub-paddleboard med i flyveren, ligesom i stedet for en kuffert 20 kilo. Så kan man have sådan en rygsæk med sådan en sub-paddleboard. Nogle sub-paddleboard kommer i sådan en rygsæk-task. Men det kunne være, at man kunne proppe den ved købe sådan en rigtig ekspeditionsrygsæk på 100 liter. Så. Køb sådan en ekstra stor rygsæk, sådan en 90 liters, og så prøve, og man kan proppe den dernede, så man har en rigtig rygsæk. Og så har man sådan et kæmpe sub-paddleboard. Nej, det er det, jeg bedre forstår. Jeg kan bedre forstå det, når jeg ser det her. Så kan jeg jo se, når det er jo så Delhi, Yamuna, Ganges, og de der byer, Varanasi, Patna. Og så grænsen til Indien. Så hedder Kostøde de andre floder til, så har vi det der kæmpe floddelta. Så kan jeg sådan bedre forstå det, for det er sådan lidt uoverskueligt ud. Men der skulle ligge en af dem, jeg lige kigge igennem, hvad jeg har læst. Det er så Gangesfloden, jeg læste om. Jeg kan ikke huske, hvor langt den er. Der er omkring 2.600, mellem 2.500 og 600. Det er, de er sådan uenige, hvor den sådan starter hen, kommer op fra Himalaya-bjergene. Ved du hvad, den bliver altså nødt til at læse den her, fordi det er jo delt og derop, alle vandet kommer herop fra. Vandet kommer op fra de her Himalaya-bjerg. Det kommer deres, det er så smeltevandet. Man kan se de der floder også. Det er den der flod, der hedder Brahma et eller andet, jeg kunne tænke. Og så er det der, det er Gangesfloden der. Og så Yamuna-floden der, og så en masse andre floder her. Og det er den der Tarørken, som jeg lavede video om. Tarørken, der ligger der. Den der, det er en kinesisk ørken, der hedder Taklamakan-ørken. Og det her, det er det tibetanske højland, som jeg også skal læse om. Og det er så Himalaya-bjergkæden.